havde reddet på St. George på Lorenzo, og det gik faktisk godt. Han har kun prøvet at gå på St. George en gang før, og det var sidste år. Så jeg var meget godt fornøjet med ham i dag. Han havde en fejl, hvor han tænkte lidt for meget selv i min serie. Men ellers så var han rigtig fin, og det var godt at have ham med til stævne igen. Og ja, det synes jeg egentlig var en god tur. Hvordan har det været at ride her i Esbjerg? Det er jo første gang, de inviterer til landstævne. Altså, jeg må sige, det har været super. Der har, alt har bare været fungeret, i hvert fald for mig. Jeg har selvfølgelig kun haft én hest med herovre, men bunden er super, og stemningen er god herovre, og alt er rent og i orden. Så jeg har ikke overhovedet ikke noget at sætte på det. Ja, tillykke med det i dag. Tak skal du have.